kæmpestor flok kyllinger. Og det er sådan set det, de er. Så for lige at vække appetitten lidt, så har jeg taget sådan nogle små orange muslinger hernede. Hvor kommer de? Den prøver vi lige at kaste ud til. Der kan I se, altså der tøver de ikke ret lang tid. Det smager godt, den der. Og noget andet, der er i de muslinger, det er, at de lige akkurat små nok til at passe ind i piratfiskens mund. Jeg tror det eller ej, på trods af meget, meget skarpe tænder, så kan de faktisk allerbedst lide, at maden er lige stor nok til munden. Jeg har der flere, så lad os lige se en gang. Wow. Ja, nu går det altså Så prøver vi igen med den flotte torsk her og se om ikke, at jeg kunne lokke lidt med sådan en. Med mindre de tror, at den er levende selvfølgelig. De der maller, de er også ret friske ellers. Vi skal ikke tilbage. I hvert fald en ude i piratfisken synes at have fundet ud af, at fisken er god. Fordi igen, på trods af de meget, meget skarpe tænder, så kan piratfisk altså bedst lide at spise døde dyr. Og det er fordi piratfisk, de kender ikke deres egen